Guys, it's Humphrey and Kipper. Du skal ikke sige det på engelsk. Langt. Sig det dansk. Vi kan jo ligesom ikke klippe det ud. Vi kan da godt. Sig det på dansk, Humphrey. Hej gutter, det er Humphrey og Kipper. Og Kipper er oppe, og jeg er nede. Og vi spiller Minecraft. På julemodden, som er... Fordi jeg har julemodden, men jeg har ellers ikke de andre. Og der er Kipper. Han ser grim ud. Du er også Steve. Og jeg er Stevie. Og jeg er flot. Stevie. Okay. Det første, vi skal bygge, er et meget flot. Meget flot. Et meget flot et. Og det er meget flot. Meget flot. Det er rigtig flot, ikke? Pause den lige, Humphrey. Oj, hvor er den flot. Jeg starter den igen. Giv mig den. Yeah. Du har en rigtig pussy. Ved du, hvad en pussy er? Jeg skal lige tilføje. Ved du, hvad en pussy er? Jeg skal lige tilføje ham som ven. Så vi kan spille med ham. Hvorfor? Er du hans ven? Nej, ikke længere, fordi vi er blevet sure på hinanden. Og dræbt hinanden. Stod på hinanden. Og lave numser over dig. Hvorfor blev I sure på hinanden? Hvordan blev I sure? Lagde I piller på hinanden, eller hvad? Eller sprang der sus? Se profil. Du skulle bare spørge ham som ven. Ved du, hvordan man gør det? Du ved ikke. Og jeg har Skype. Hvad hedder du? Gå ind på det. Du vidste ikke, jeg har Skype? Du sagde, du ikke havde. Jeg kan bare installere den. Jeg har altid haft Skype. Hvad hedder du? Det gider jeg ikke at sige. Sådan så jeg kan spille med dig på computer, fordi man kan også spille sammen med i Xboxen, det ved jeg godt, ikke? Jo, så sig, hvad du hedder. Det ved jeg ikke, jeg har ikke startet det endnu. Ja. Okay, skat. Du skal bare spørge ham som ven. Det er så svært. Det siger, at jeg er ikke hans ven. Det siger Xboxen. Hvorfor løber du, mand? Pop lips. Så Pomsi and the Lunsi. Ballet olale. Pussy. Pussycat. Pussy. Goody. Mama goody. Stussy. Truly. Boom. Boom. Kan du lide Messi? Ja, fordi du er numsevorter. Stop. Numsi. Stop, Kæber. Jeg skal prøve at finde. Hej, folkens. Kæber. Jeg prøver at finde min ven. Baba, hvad er du? Det er hver game lige. Hvad er det her busser? Kig. Det er dig. Du fik et... I dag har vi en sok. En rigtig dejlig sok. Vi er super gamle. Super gamle. Bam. Kløj på en skole eller hvad? Pussy. Og my pussy. Og bilobi. Jeg er cookie. I say cookie.
Pussycat. Pussy.